Tak fordi du har lejet en slåsejsmaskine hos ABK Udlejning. Jeg vil gerne have, når du pakker slåsejsmaskinen ud, at du passer på ikke at ødelægge æsken. Så hvis du pakker den ud ved at starte med at fjerne båndene, altså vippe dem ned fra kassen, så løfter du overdelen af papkassen af. Du lægger nu båndene væk, for dem skal du bruge igen, når du skal pakke maskinen sammen. Plastikken tager du af, og nu fjerner du så den nederste del af papkassen. Slåsejsmaskinen vejer 36 kg, så pas på, når du gør det. Det er en god idé at være to. Nu skal du sætte strøm til maskinen. Når du har gjort det, så løft låget på en af karrene. Du kan bruge det ene kar, eller du kan bruge begge kar. Der kan være 5 liter i hver. Nede i karret, der ligger den spildbakke, som du skal starte med at montere. Der er en lille hvid slange, som skal stikke ned i drøbbakken. Det samme gør du på den anden. Løfter låget af, tager du drøbbakken op, og der er 2 hasper i drøbbakken, som passer ind i maskinen. Så på med slangen og sæt den fast. Nu er du klar. Så starter du maskinen på den grønne knap. Når du har gjort det, skal du vide, at de 2 venstre knapper passer til det venstre kar, og de 2 højre knapper passer til det højre kar. Du skal nu have fyldt vand på karret. Der kan være cirka 4 liter vand og 1 liter saft i et påfyld. Det er selvfølgelig op til jer selv, hvor stærk slåsejs I ønsker, men det kommer til at passe nogenlunde med 4 liter vand og 1 flaske saft. Først putter du vandet i, og så putter du saften i. Du kan selvfølgelig også fordele det inden, så du har det stående i flasker klar, sådan så du kan påfylde efterhånden, som den bliver tyndt ud. Det vil sige, at du behøver ikke at lave et helt nyt kar, men efterhånden, som du bruger det, påfylde mere vand og mere saft. Nu lægger du låg på, og du er klar til at sætte slåsejsen i gang med at fryse. Nu trykker du på den venstre knap. Det er den, der sørger for, at sneglen, der drejer rundt om kølecylinderen, går i gang. Dernæst trykker du på den anden knap til højre. Det er den, der sørger for, at fryseelementet går i gang. Efter ca. 50 minutter vil det elektroniske display vise -3 grader. Slåsejsen er klar til at blive hældt op, og det er selvfølgelig op til dig selv, hvor tykflydende den skal være. Men ca. -3 grader vil være passende temperatur for slåsejsen. Du får ca. 20 glas slåsejs af omkring 25 cl på hver påfyldning. Når du er ved at være færdig og ikke ønsker at lave mere slåsejs, så tager du drøbbakkerne af. Dernæst tager du låget af karret, og så fylder du vand i maskinen for at tømme den. Jeg vil gerne have, at du fylder ca. 10 liter vand igennem, det vil sige 2 dunke fyldt, op i karret og hælde den ud igennem hanen. Den egentlige rengøring, den foretager jeg efter I afleverer maskinen. Du skal nu slukke for strømmen. Så tager du drøbbakkerne ud og tømmer indholdet i spanden og lægger drøbbakkerne tilbage i karret. Du tørrer nu maskinen af, så den ikke drypper, når du begynder at skal pakke den ned i papkassen. Du afmonterer strømmen og ruller ledningen op, så den ikke er i vejen. Du er nu klar til at sætte maskinen ned i bunden af kassen igen. Vær forsigtig, når du sætter den ned. Som sagt vejer den 36 kg. Den skal stå rigtigt for, at den passer ned i kassen, og låget kan sættes på. Du skal nu have sat plastikken tilbage omkring maskinen for at beskytte den. Når du har gjort det, skal du tage overdelen af papkassen og skubbe ned over maskinen. Den passer præcis ned i underdelen. Det kan godt være lidt svært at sætte båndene på, men hvis du starter fra neden og slutter fra oven, så kan det faktisk godt lade sig gøre. Tak fordi du har lejet din slåsejsmaskine hos ABK Udlejning.